Hey YouTube, i dag vil jeg gerne vise noget af mit fyrværkeri her. Det er part 1, og så starter vi herovre med heksehyl sortiment. Og der er 50 små heksehyl, og så er der 5 medium heksehyl og 4 store. Og så har jeg 3 af dem her, 50 pakke heksehyl. De er faktisk pænt dyre. 10 kroner per stykke, mand. En pakke mini crackling. Vi ser hvordan det ser ud. Det ser sådan ud. De er ikke så store. Og en pakke crackling rolls. Går vi videre. 3 stykker Fatamorgana bomberør. Jeg har 4. Skudt lidt af, og de er okay. De er fine nok. Og i de bomberør her, der er 30 gram nem i. 30 gram. Og så har vi 2 ekvatorraketter fra havsortimentet. Og der er 12 gram nem i. Dem har jeg 2 af. Og så har jeg 2 Ocean raketter fra havsortiment også. Og der er 19,3 gram i. Og så er den største skuffelse jeg har købt i år stjernestøvsraketterne. Den største raket jeg har. Det var godt nok en stor skuffelse, den synes jeg ikke var særlig god. Der er 39 gram nem i, og dem har jeg 2 af. Jeg har skudt 1 af, og dem vil jeg i hvert fald ikke anbefale efter min mening. Har jeg købt et Sirius batteri, og ja, det er jo faktisk sådan et okay stort batteri i forhold til sådan en. Og den fylder sådan. Men den har jeg købt hvert år, fordi den skal jeg bare have. Den synes jeg er fucking godt. Det er et godt batteri. Castor Mix 2 Remofix 12 styk togehorn, en fontæne. Nu skal jeg så også lige huske for det batteri her, hvor meget krudt der er i. Der er 959 gram nem i. Og i fontænen her er der 66 gram nem. Så har jeg 2 styk 100 skuds romerlys. De er ikke så interessante. 2 styk mini fontæner. Heller ikke så interessante. 24 skuds romerlys. Og så er der et lille 7 skuds batteri i. Og i den er der 40 gram nem i. Så er der 4 af sådan nogle her 10 skuds romerlys. Og så er der sådan nogle raketter her. Algol, jeg ved ikke om det udtaler algol eller sådan noget. De er egentlig okay, eller ja, som jeg kan huske fra sidste år. Men det er den jeg synes der er god. Udover så lige den her, det er den bedste forpakning af. De er gode, det var der så også kun 2 af. Og den her Pollux raket, det er den dårligste raketforpakning. Den husker jeg som rigtig dårlig. Men ja, det var egentlig mit fyrværkeri indtil videre, part 1 her. God jul og godt nytår. Subscribe alle sammen. Der kommer nok også en test på et tidspunkt. Ja, hej.